byder I mig bare ikke. Det er bare løgn. Der er simpelthen ingen af jer, der har lavet noget. I har haft 14 dage til denne her opgave. 14 dage. Og det eneste, I skulle, det var at have en idé. En sølle idé til et stykke. Jamen, I tager pis på mig. Og flot, kom for sent. Sådan der. Jamen, det er til grin. Prøv at lav jeres stykke selv. Jeg gider ikke være med. Farvel. Hvad skal vi gå? Hvad skal vi gå? Hvad snakker du om? Helt ærligt, vi kan ikke bare gå. Selvfølgelig skal vi gå, mand. Nej, vi bliver sgu da nødt til at finde på noget. Så kom, find på noget. Hallo, okay, så Hallo, lad mig bare med at diskutere. så hele tiden siger, kom nu. Hvad skal vi Du snakker kraftedeme hele tiden. Hallo, er der ikke nogen, der har en idé? Kom selv med en idé. Der er jo ikke noget idé, vel? Nej, men vi bliver nødt til at finde på noget. Vi kan ikke bare skubbe tusindvis af mennesker. Så find på noget. Hold du prøver at slap af, når jeg vil godt med at have ned på hinanden, hvad der galt med dig. Jeg har noget at sige. Jeg har en idé. Jeg har en veninde, der har prøvet noget. Hvad for noget? Så kan man fortælle. Okay. Hvor bliver hun af? Hej, skat. Ja, undskyld, jeg kom for sent. Jeg havde lige noget, jeg skulle ordne. Ja. Skal vi så komme afsted, fordi vi har travlt? Jo, jeg vil lige spørge dig om noget. Ja. Hvorfor kom du så sent hjem i går? Jeg kom sgu da ikke sent snakke om. Du kom slet ikke sent. Nej. Klokken 1 12, et stykke er du ikke sent. om natten. Ja. Lektier med Ja. Jens. Skal vi nu tage den her igen? Selvfølgelig skal vi tage den igen, når du kommer hjem klokken 1 alene og om natten. Jeg skulle lave lektier sammen med Jens, hvad er det, du ikke forstår? Ja. Lige med Jens, ikke med andre piger. Hvorfor skal du blive sur over ingenting nu? Selvfølgelig skal jeg blive sur til klokken 1. Hvem fanden laver lektier til klokken 1? Jeg laver lektier til klokken 1 med Jens, hvad er dit problem? Mit problem er, vi havde en aftale klokken 10. Nej, vi havde ikke nogen aftale. Nu har vi ikke nogen aftale. Nej, vi havde ikke nogen aftale. Du havde en aftale op i der rum. Ja, jeg havde lavet film, jeg havde købt popcorn. Hvor skulle jeg vide fra, at du havde lavet film og Hvis du popcorn? besvarer din e-mail, som opkalder hele Facebook, alt det der, så vil du nok vide det. Så lad dig nu. Start problemer over ingenting. Starter jeg problemer? Jeg kommer her glad og tænker, at vi skal hjem og hygge og sådan noget. Nej, vi skal diskutere. Diskutere, fordi du kom hjem sent i går. Jeg kom ikke hjem sent i går. Hvad er det, Slet ikke, slet ikke. Nej, slet ikke. Slet ikke. Hvad nu? Hvad vil du gøre nu? Nu vil du også aflyse den her. Nej, prøv at høre, ved du hvad, du skal ikke engang snakke. Hvem var det, der sad med hende der Sofia Trumpen sidst, ikke? Hvad var det, I lavede? I Sofie, var det ikke det? Så mine venner skulle komme. Er det min skyld, at de ikke kom? Nej, og så kunne du ikke aflyse det, fordi du gerne ville sidde sammen med Sofia Trumpen og Sofie, ikke? Det var vigtigere end at være sammen med mig. Ja. Men når jeg sidder og laver lektier, ikke? Så kan du blive sur, ikke? Ja, Fordi det er sammen med Jens. Hvad laver det man, er når man Jens. ser film? Man sidder på sin flade røv og kigger på en firkant ting. Så er den ikke længere. Nej, den er ikke længere. Præcis. Nej, men jeg laver lektier, jeg kan bruge det til noget, ikke? Heroppe. Og hvad tid kommer jeg hjem? Det er lige meget, om du kommer hjem kl. 2 eller du kommer hjem kl. 10, ikke? Det er lige meget. Lige meget for dig. Du er dum, okay? Du fatter ikke en skid. Jeg er dum. Nej, det er mig nu, ikke? Er du syg? Prøv at... Hvor vil du hen med det? Ikke noget sted. Snakker du om? Åbenbart ikke. Ej, du er så mærkelig. Hvad vil du gøre nu? Okay, du vil aflyse den her aftale igen. Nej, men du står og diskuterer ingenting. Okay, ja, det er fint nok. Hvis du vil aflyse det, så gå hen og hygge dig med dine veninder. Jeg har ikke brug for det. Bare lad være. Oh my god, det er fucking fedt. Vi skal bare være pissehamrende stive. Hvad skal du på? Jeg ved det ikke. Vil du ikke tænde noget musik? Jo. Hey, skal vi have det nejlagt? Ja. Skal det ikke klikke nejlagt? Jo, kom gerne. Værsgo. Tak. Ved du, hvad der kommer i aften? Er det ikke alle på årgangen? Ved du, om det er det? Det er det. Det er så fast. Tak. Piger? Ja? Hvad synes I om den her?
Prøv lige at vente dig. Ej, den ser vildt godt på dig. Hvad med sko? Jeg tror, jeg tager den nye på. Det er dem, jeg har fået. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal tage på. Jamen, du kan bare noget også. Okay, Skal vi lige skåle til? Ja. Skål. Skål! Hallo, hvad blev der af musikken? Ja. Tag lige musikken. Men hallo, hvad med Tom? Jeg ved ikke, har du det andet? Jeg har noget med skab. Men hvor bliver Sally af? Jeg har sgu ikke været for lang tid siden. Hun kommer altid for sent, mand. Hej, piger. Hej, Sally. Ja. Hvad skulle du ordne? Bare op og kaste. Ja, men kaste. Det var mærkeligt. Kender ham. Han går alt. Men altså, hvad sagde han? Han sagde ikke noget sådan, jeg kunne bruge til noget. Jamen, der må være sket noget. Han bliver sur, ligesom han altid gør, og så skyder han sådan der. Havde I ikke en aftale, skulle han ikke komme herover? Jo. Hallo, piger. Kan jeg godt sætte den her på? Nej, den er Og her, jeg prøver at forklare noget. Slap dog ikke, Sally. Jamen, Sally, så fortæl os dog, hvad der skete. Jamen, han gik. Jamen, hvorfor? Fordi han er nar. Jamen, der må være en grund til, at han gik og er nar. Ja, jeg synes, jeg kom sent hjem kl. 12 et stykke. Jeg synes ikke, det var sent. Klokken 12 et stykke. Ja, jeg synes, han blev væk, så. Fuck, hvor er det irriterende, hun skal udlægge vores fredag aften, og hun gør det bare hele tiden. Jamen, ringede du eller sms'ede og sagde, at du kom senere hjem? Nej, det jeg tænkte, han lå og sov, ikke? Det gjorde han dog bare ikke. Jamen, du kunne godt lige have ringet til ham eller skrevet. Jeg håber virkelig, hun er okay, så vi kan komme ud i byen i aften. Men vi tager stadig i byen, ikke? Nej, jeg gider ikke lige nu. Kan du ikke se? Jeg er ked af det. Kom nu, lad os skåle. Kom nu, Sally. Nej, jeg gider sgu da aldrig. Jeg kan høre til skål. Skål! Så er vi så fortalt en rigtig historie. Ja. Han blev sur og gik han. Men hvad fuck blev hun sur over? Over ingenting. Jeg kom sent hjem, fordi at... det gjorde jeg bare. Men hvorfor skal du udlægge vores aftale igen så? Det gør jeg jo ikke. Det gør du jo, I vil Sally. gerne høre, hvad jeg har at sige, ikke? Så prøv at høre. Det virker som om, at de er lige gode om det. Det virker faktisk som om, at hun bliver ud over ingenting. Men kan jeg fortælle hende det? Hun bliver sur. Sally, det lyder altså som om, at du gør et stort nummer ud af ingenting. Jeg sgu ikke. Hvad snakker du om? Jamen, det lyder som om, at I på en måde begge to er lige gode om det. Hvad mener du? Vi skulle ikke skide lige gode om noget som helst. Jamen, kan du ikke huske her forleden? Nej, jeg kan ikke huske her på. Så fortæller jeg det. Her forleden, Ja. så var Christian hjemme og se en film på hende der Sofia der. Ja, det er hende der Sofia, det er hende der på flammen. Ej, okay, men det er det samme. Ja, det skulle da ikke. Han sidder Sofia, jeg sidder og laver lektier, ikke bare totalt meget. Ja, men så du svarede ham engang sent. Okay, så nu er det kun mig, ikke? Nej, men hvad med den gang, hvor vi havde lejet en film, og så var det lige din yndlingsfilm, og så blev du sur og lavede et kæmpe nummer ud af det. Se, det er mig. Det er altid mig. Det er altid Sally. Nej, det er ikke det, Sally. Vi havde bare en aftale. Ja, I har så mange aftaler, alle sammen, ikke? Og nu er det kun mig. Det er kun mig, der går ud over, ikke? Prøv at høre her. Så havde jeg jeres veninder, ikke? Så havde jeg siddet natten lang og snakket om hver jeres problemer, ikke? Men vi er sådan nogle dårlige veninder, ikke? Sally, Så vi hellere skål til byen. Sally, slap nu af. Hvad skal jeg slappe af med? Lad os nu bare glemme det og få en god aften ude i byen. Jeg gider ikke i byen. Hvad er du ikke forstår? Sally, kom nu. Nej, jeg gider ikke i byen. Så tager du i byen for helvede selv og Sally, hold nu skål. af. Vi har en aftale. Skål til byen.